Jeg må indrømme, at jeg var meget i tvivl. Vi har simpelthen så forskellig smag. Vi var alligevel sammen hele tiden, så efter et halvt års tid, så blev vi enige om at sælge hver vores lejlighed og flytte sammen i en ny. Ja, hans møbler er lidt klodset. Men sådan er det jo. Der skal være plads til os begge. Som Danmarks største mæglerkæde har EDC hjulpet unge par og mange andre godt videre. Når du fortæller mig, at din sofa står med den her afstand til dit tv, så vil jeg helt klart anbefale mindst 42 tommer. Nej, det er alt for stort. Jeg er jo ikke blind. Løb i klarsvin med 26 tommer. Man kan da sagtens se herfra. Okay, så lidt svært at læse underteksterne. Hvad så? Jeg kan da sagtens forstå engelsk. Ekspert? Så behøver du ikke selv være ekspert. What a Malaco moment! Hey, jeg vil også være med. Hvad har du? Må jeg se? Wow, vi er det samme. Hvad du? Gør jeres øjeblikke til et Malaco moment. Nyt posedesign. Samme lækre smag. I was just thinking that I have been missing you for way too long. There's something inside this weary head that wants us to love just instead. Flyv med Atlantic Airways til det uforstyrrede Færøerne. Bo for eksempel 3 nætter på Hotel Føroya, inklusiv fly, for kun 2.995 per person. Se mere på atlantic.fo. Nede i fru Hansens kælder. Far, læs nu ordentligt. Mor og far driller. Undskyld, kat. Jeg er ikke nogen kat, mor. Ja, undskyld, vi forstyrrer, men det lyder som om, der er næse, der driller lidt her. Ja, den er helt dobbet. Husker du så at Yellow? Her, et enkelt pust, var du klar igen. Nede i fru Hansens kælder. At Yellow er at købe god medicin til en god pris. Klar igen fra Danske Orifarm er god medicin, når næsen driller og stopper til. Spørg efter de gule på apoteket. Den, der søger slankekost, skal ikke lide forgæves. Men ellers vil vi meget hellere tale om smagen. For er det ikke sjovt, som mad har det med at mætte, hvis man giver sig tid til både tilberedning og indtagelse. Hvordan der altid bliver lidt til overs, når man er flere om at dele. Eller tag rødvinen, der har fået tid og ro til at udvikle sig, så et enkelt glas egentlig er nok. Læser man tilbudsaviser, er lektien, at det handler om at spare. Vi er ikke et sekund i tvivl om, at du bliver både rigere og klogere af at se på, hvad du får for dine penge. Hvis et stykke økologisk ungeokse har mere smag end 2 bøffer på tilbud, hvem har så vundet? Hvis skovmælk med 4% fedt smager som mælk skal smage, så drik noget mindre af den. Spis mindre, sov bedre, lev gladere. Det var bare det, vi ville sige.